Jeg står på pladsen bag ved den gamle kirke. Det er en stor kirke, der er et tårn ud mod pladsen. Og det er en katolsk kirke, fyldt med sidekapeller og altre. Det er en rig kirke. Ja, flot indvendig. Men når man kigger her på bagsiden, så ser den faktisk ikke ret rig ud. Den er sådan repareret med sten, som ikke passer ind i facaden. Der er tidligere vinduer, som er lukket til, og også måske en port har der været engang. Nu er den sådan en flad væg ud mod pladsen, og ud mod vejen, som går langs med kirken på vej ind i den gamle bys snævre gader. Der kører der biler, og der er mange biler i dag. Og da gaderne er smalle, så skal de køre på skift, og der er et blinklys, som er skiftevis grønt og gult og rødt. Og så holder de der for det røde og venter. Man aner den røde farve op ad væggene. Og jeg står der bagerst på pladsen, i nærheden af et platantræ. Der er platantræer hele vejen rundt. Jeg står på et plateau, som er højere end gaden. Der er der en parkeringsplads. Der er biler overalt i den gamle by i dag. Også her. Bag ved mig der er der gamle huse med fine porte og skodder for vinduerne, grønne skodder, som står på klemhister her. Og over til den ene side der er der også sådan et gammelt hus med grønne skodder og lukkede porte. Det er ikke særligt indbyggende sådan over for byen, men sådan er det overalt i den gamle by, lukkede porte. Over ved siden af domkirken, der er der en nyere bygning, bank. Og det er ikke til at sige, hvad der har været der før, men den er nyere end alle de andre. Og sådan er det også til den anden side for kirken. Og mens jeg står der og kigger og lytter til trafikken, som kører, gasser op og stopper, så kigger jeg nærmere på muren derovre. Og så er det, jeg ser, at der er skudhuller i muren. Afskalninger, som er skud. Jeg ved jo ikke, om det er rigtigt. Men det er min forestilling, at der har været skudt her på pladsen bag ved den gamle kirke. Om det er folk, der er henrettet her. Det var virkelig almindeligt under den krig, at folk blev henrettet. Også bag ved kirker og på kirkegårde. Så var de jo i nærheden af der, hvor de skulle gemmes væk og jordfæstes. Eller om der er nogen, der er faldet i baghold her. Eller om det er bare nogen, som har skudt i begejstring og sejrstanker, eller hvad det nu er. Det kan man jo ikke vide. Men man aner den uro, den fjendtlighed, som har været også her på denne plads engang. Og som jeg står der, så er det, jeg ligesom mærker den der uro. Og den dag, så har der været meget uro i byen. Der er kommet nye politisoldater. Mange. De har arresteret. Kørt bort. Og folk er bange og ængstelige. Der er uro. Og nu står jeg her i mørke og mærker uroen i byen og
Hører også, der blev skudt forskellige steder. Indimellem så hører jeg hundenes gøen. Der er mange hunde i den gamle by, og som gør om natten, kalder på hinanden, svarer. Og sådan er det også i denne nat. Og så hører jeg stemmer, ængstelige stemmer. Der er en, som kalder, men ingen, der svarer. Og pludselig så kommer der lastbiler. Og jeg hører, hvordan at politisoldaterne springer ned af lastbilerne. Jeg hører deres støvler mod stenbroen. Jeg hører, hvordan de løber rundt og kigger efter. Så bliver der råbt, holdt, holdt! Og så bliver der skudt. Hårde knald. Jeg hører, hvordan at kuglerne retucherer mod muren og viner ud på pladsen. Jeg hører, at noget blødt bliver ramt og falder. Jeg hører en, som skriger et øjeblik. Jeg hører en anden stemme, som græder. Jeg hører, at soldaterne løber rundt. Jeg ser, hvordan at lygten for oven på lastbilen bliver drejet rundt og lyser rundt på pladsen. Jeg kryber om bag træet for ikke at blive set og ramt. Så ser jeg, hvordan at soldaterne bærer en skikkelse over pladsen, smider den op på lastbilen. Jeg ser, hvordan de nok engang søger rundt på pladsen. De finder ikke flere. Måske slap den anden væk. Så hører jeg, hvordan de kravler op på lastbilerne, soldaterne. Jeg mærker deres ængstelse. Sådan er det i en borgerkrig. De kommer fra andre steder i det store land og er sendt herhen for at skabe ro og orden og for at arrestere dem, som vil bryde ro og orden. Den ro og orden, som herskeren, diktatoren ønsker skal være overalt i hans rige. Så kører de bort. Og der bliver helt stille på pladsen. Så hører jeg en forsigtig kalden. Men der bliver ikke svaret. Det er nok makkeren, som kommer tilbage for at se efter ham, som blev ramt og nu er på vej væk. Levende eller død. Måske vil han se blodplamagen der ved muren ind til den gamle kirke og vide, at hans ven ikke vil vende tilbage igen. Han er borte, faldet eller i fængsel. Så bliver der atter stille på pladsen. Og efter noget tid så ser jeg, hvordan at skrøderne et par steder bliver skubbet lidt til side. Jeg ser lyset falde ud over pladsen. Jeg hører urolige stemmer. Hvad var det? Hvad var det? Ingen svar. Der blev skudt. Hvor? Ingen svar. Skrøderne bliver igen trukket til. Det bliver mørkt.
der på pladsen bag ved den gamle kirke.